Jeg har lige fået et opkald fra TV Syd, og selvom det er søndag, så skal jeg over lige om lidt og lave et lille indslag til TV Syd i aften. Og det er så heldigt, at jeg har min folkeskolepraktikant Thomas med. Han følger mig lige med over på TV Syd, og så kan I se, hvordan det foregår. Ja, det første man skal gøre, inden man skal på tv, det er altid lige at få shined looket lidt op, få lidt læbestift på, få lidt på kinderne og få lidt på øjnene. Men nu synes jeg faktisk, at jeg er klar, så jeg vil sætte mig ud i min bil og køre over på TV Syd, som jeg faktisk kun bor 5 minutter fra her i Kolding. Ja, så sidder jeg så i bilen på vej over til TV Syd, som kun ligger 5 minutter derfra, hvor jeg bor. Og det man jo altid lige kan bruge tiden på, når man alligevel sidder i bilen, det er lige at kigge det research igennem, som jeg har lavet. Og den her gang skal jeg over og snakke om sikkerhedsrådgivere. Det er sådan, at virksomheder, der har transport af farlige stoffer, skal have sådan en sikkerhedsrådgiver. Men virksomhederne får ikke rapporteret det ind til Beredskabsstyrelsen, som kontrollerer det her område. Det er den ene ting, og den anden ting er, at det kun er Beredskabsstyrelsen, som ved, hvem virksomhederne er, og politiet skal kontrollere det her område, og politiet ved jo så ikke, hvem virksomhederne er. Det gør det en anelse kompliceret. Så der er noget, der flyder på det her område, og det er det, jeg skal sige noget om. Ja, så er jeg altså ankommet til TV Syd, som ligger her i Seest i Kolding. Og der har jeg jo været mange gange før. Nu vil jeg gå ind og se, om de er ved at være klar til at have stillet op, så jeg kan sige det, jeg skal. Som regel så tager det kun 5 minutter. Man bliver nogle gange overrasket over, hvor lidt der egentlig skal til for at lave sådan lidt. Så det vi selvfølgelig nok vil spørge om, det er, hvad tror du, der skal gøres for, at det her det bliver bragt i orden? Ja. Men altså, der tænker jeg jo i hvert fald bare, at man må sørge for, at politiet får adgang til dels listerne over de her virksomheder, ikke? Og dels, hvor mange af de her virksomheder, som så har indrapporteret en sikkerhedsrådgiver, ikke? Ja. Fordi så får de et overblik over, hvor hullet er, ikke? Jo. Jeg ved ikke, vi skal spørge sådan helt åbent. Altså, var det overhovedet noget, du var bevidst om det her? Altså, den gamle lov, jeg ved ikke lige, hvordan vi... ikke også? Altså, det er jo ikke engang startet, kan man sige. Nej, det er jo ikke også. Det er jo nyt for os alle, ikke også? Ja. Karina Lorentzen Dehnhardt, vi hører her, at 75% af risikovirksomhederne herhjemme ikke har den lovpligtige sikkerhedsrådgiver. Hvad er din reaktion på det? Jeg er overrasket over, hvor mange virksomheder, der egentlig bryder loven. Jeg synes, det er et problem, at man ikke har udpeget de her sikkerhedsrådgivere. I sidste ende kan det jo komme til at koste menneskeliv. Og set fra et borgersynspunkt, så er det her jo noget utrygt. Selvom der meget sjældent sker store uheld, så sker det jo, og jeg synes, vi skal være forberedt på det værst tænkelige scenarie. Karina Lorentzen, vi vender tilbage til dig om lidt, for selvom myndighederne er klar over, at mange overtræder lovgivningen, så har det ingen konsekvenser. Der er nemlig ingen, der ved, hvilke navngivne virksomheder